Hvordan har I klaret stormen i aften på vej herhen? Rimelig godt. Klart godt. Ingen problemer, ingen skader? Ikke indtil videre. Hvordan har I tænkt jer at fejre jul og nytår i år? Jeg ved jeg ikke. Jeg tror, jeg nok ender juleaften med ham. Så kan jeg bare hygge med min mor og far, tænker jeg. Hvad med nytårsaften? I må da kende en eller anden stor fest. Jeg kender ikke noget. Vi kender ikke, vi er ikke seje nok, tror jeg. Det er i orden. I må have en rigtig god aften.